Lass so, Gypsy, her. Die Agenda. Hol. Hol, Gypsy. Ja, pisse lige der. Oh, han er ved at være træt af det. Han puster meget. Gypsy, hun giver fandme ikke op. Ja. Det går lige tur med mig. Hun smiler bare. Det er ham, der puster. Hun puster ikke så meget. Hun griner af ham. Bosso? Skal jeg tage den? Så tænd der, Bosso. Tag bolden. Bosso, tag bolden. Tag bolden. Tag bolden. Skal jeg tage den? Skal jeg tage bolden? Altså nyt. Så du sætter noget så kan Ja.